Ja. Hej, jeg hedder Tine Davidsen, og her de næste 5 lørdage, der vil jeg lave Vild med Kommunikation. Jeg er uddannet skuespiller, og derfor vil jeg tage udgangspunkt i skuespillerens værktøjer. Vi vil blandt andet arbejde med vejrtrækning, da den er allervigtigst for at have grounding. De fleste mennesker trækker vejret herop og går med skuldrene op under ørerne, så vi skal have vejrtrækningen ned. Og vi skal arbejde med total balance i kroppen. Det er blandt andet en af det fokus på vores kropsbalance. Men vi skal også arbejde med andre elementer. Vi skal blandt andet arbejde med interaktion mellem mennesker. Det vil sige, at vi skal prøve at arbejde med at provokere, kritisere, opmuntre, flirte med partner. Vi skal kunne modtage, og vi skal kunne give. Vi skal også arbejde med nogle andre ting, vi arbejder meget med inden for skuespillerverdenen. Det er statusøvelse. Hvor er jeg? Har jeg overstatus? Har jeg understatus? Har vi begge to understatus? Prøver vi hele tiden at underbyde hinanden, eller er der altid en, der bestemmer? Så skal vi også arbejde med ligeværdighed, fordi det er jo det, vi har det allerbedst. Det er nogle af de elementer, jeg vil arbejde med. Jeg vil også arbejde med dristighed, så man kan komme ud over rampen og ture og gøre mere, end jeg plejer. Vi vil også arbejde med en lille kort historie, så du også kan kommunikere. Det er derfor, jeg kalder det vild med kommunikation. For alle de her elementer, som du træner, vil du så blive bedre til at kunne fortælle, hvad det er, du gerne vil have ud med dit budskab. Og i det hele taget bare at fungere som menneske i dagligdagen. Så hvis du har lyst til at komme til mit kursus Vild med Kommunikation her de næste 5 lørdage, så står adressen hernede, og hvad tidspunkt det er. Hej, vi ses.